Kom ind. Hej Peter. Hej. Her er den der redegørelse om brug af eksterne midler på studieprojekter, som du bad om. Tak skal du have. Ja, jeg sender min bemærkning. Ja, det er fint. Det er godt. Ja. Vibeke. Ja? Hvad hedder det? Jeg synes, vi er nødt til at gøre det på en anden måde. Det fungerer simpelthen ikke. Nej, det har jeg også set. Altså, det kan ikke prøve at komme ind på. Lad os se, om ikke vi kan gøre det på en lettere måde. Ja, det var rigtig svært. Vi kan lige sætte os ned, og så lige prøve at snakke om det her over. Fordi, altså, vi må simpelthen kunne finde en nemmere måde at arbejde. Ja. Du får lige de fleste der. Det er nemlig rigtigt. Det var simpelthen en rigtig god idé. Det er sådan her, vi skal samarbejde. Ja, det er bare en meget bedre måde, så fungerer det meget bedre. Ja, det gør det. Så derfor så i gang sætter vi nu et projekt om, hvordan vi samarbejder på CBS på nye og anderledes måder. Og ved du hvad, Peter? Det bliver bare en rigtig sjov måde at arbejde på. Ja, det gør. Simpelthen.